Selve den tekst, du bruger i dine call to action knapper, er en af de absolut mest lavt hængende frugter på dit website, når det kommer til at optimere din konverteringsgrad. Det kræver nemlig en meget, meget lille indsats at tweak en smule tekst i en knap, og samtidig er det potentielle payoff meget, meget stort. Jeg har eksempelvis lige været med til at forøge salget via et website med hele 31,03% alene ved at tweake teksten i knappen på salgssiden. Her får du 3 simple tips til, hvordan du kan optimere call to action knapteksterne på dit website. Det første tip er, sørg for, at din knaptekst lover en konkret værdi. Jeg har et eksempel fra et case, hvor vi kunne forøge konverteringsgraden med hele 38% alene ved at ændre call to action fra bestil information til få information. Tip nummer 2. Sørg for, at din call to action tekst er relevant for konverteringssituationen. Jeg har en anden case, hvor vi på tværs af 2 tests kunne optimere konverteringen med hele 57% ved at gå fra et call to action, der hed opret dig som bruger, til selv din mobiltelefon blive bruger. Tredje tip. Sørg for, at du fokuserer på det, man får ud af at klikke, og ikke det, man skal af med. Knapteksten på landingssiden til min gratis e-bog for eksempel hedder ikke giv mig din e-mailadresse og download nu. Den hedder få din gratis 62 siders e-bog. Okay, det var de 3 tips. Nu foreslår jeg, at du går hjem og kigger på dit eget website, og så leder du efter steder, hvor du har nogle generiske kommandoer, sådan noget som køb nu, send, klik her. Og så bruger du de 3 tips, jeg har givet dig, til at se, om ikke du kan komme op med nogle mere relevante tekster, der vil give dig en højere konverteringsgrad. Men husk nu, sørg for at teste det, fordi det er den eneste måde at være sikker på, at du rent faktisk har den rigtige løsning.